sving til højre med fangerovnen. 5 stykker. Jeg kan slet ikke se den i kameraet overhovedet. Jeg ved ikke, om det er solen. Så det er de klapper, der sidder nu. Ja. Ja. Så de klapper, jeg var bange for, at de ville få det til at blive rigtig dårligt. Men det skal ikke godt være. Nej, det er der ikke så meget til. Det er godt, man har. Hvor er det så selv med resten af livet? Ja, den er på blansen okay. Ja, den er jo over på den. Ja, prøver lige. Skal jeg jo lande på. Desværre. Lidt meget fart på, men hellere det end den ståle. Jeg synes ikke, den vil stoppe. Du har ikke mere luft? Nej, det kan godt være. Det er godt nok langt. Godt banen er lang. Ja, det må du nok sige. Jeg ville nødt have gjort det her i Falken. Så har den røget i åen. Ah, du har flået over. Der er plads til flere i år. Ja, ja. Så må jeg prøve at dremle lidt ud i de der hjulklapper der.
Jeg håber ellers på, at den kunne klare det, fordi det står en lille smule skråt sådan her, så jeg håber på, at vindtrykket ville holde den ude, ikke? Men det gjorde det ikke. Men heldigvis så er den ikke slem at flyve med klapperne nede. Det var ikke noget... Jeg var bange for, at den specielt næseklappen sidder en lille smule skæv. Så bange for, at den ville rulle eller noget, ikke? Det mærker jeg ikke meget til. Det kan være, den falder af. Det kan være derfor. Jeg har ikke set det. Det var heldigvis spændende lige her. Så det gør det lidt nemmere. Jeg tror, at hjullejren er kørt til sådan.